Kom nu. Vil du sige noget til mig? Hvad laver du, mand? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Vil du sige noget til mig? Hvad? Kom nu! Hold op, Lukas. Tag det roligt. Hele byen står og hører på dig, mand. Tag det roligt, ikke? Sig det! Tag det roligt, Lukas. Psykopat! Hold mig af, Lukas. Så kom! Hvad vil du sige, mand? Hvad vil du... Kom. Stop ham! Hvad? Gider du godt lige holde op med den fucking psykopat? Jeg har lov til lige at snakke med Theo. Prøv at kigge. Så kig lige ind i mine øjne. Kig ind i mine øjne. Kig. Hvad kan du se? Kan du se noget? Hvad siger du? Hvad? Ingenting. Der er ingenting. Der er ingenting. Det skal lade mig være nu, det skal jeg. Ej, helt ærligt, Theo, du skal sgu lade mig være nu. Okay? Så går jeg, tak.